Tilstoppet næse i forbindelse med forkølelse kan være både generende og ubehagelig. Det skyldes, at næseslimhinden bliver irriteret og hæver op, og i nogle tilfælde kan der opstå små sår. Symilin Care er en skånsom næsespray, der ikke bare behandler tilstoppet næse i forbindelse med forkølelse, både hurtigt og effektivt, men også virker beskyttende og kan læge sår på slimhinden. På den måde mindsker Symilin Care svie, irritation og ubehag. Symilin Care indeholder de aktive stoffer xylometazoline hydroklorid og dexpenthenol. Xylometazoline hydroklorid virker ved at sammentrække de små blodkar i den hævede næseslimhinde og derved forbedre luftgennemstrømningen. Grunden til, at Symilin Care også kan læge sår på næseslimhinden er, at sprayen indeholder dexpenthenol, som fremmer sårhelingen, beskytter og fugter slimhinderne. Symilin Care kan anvendes af voksne og børn over 12 år. Der anbefales 1 pust i hvert næsebor, højst 3 gange dagligt efter behov, og i maksimalt 10 sammenhængende dage. Når du skal anvende Symilin Care, anbefales det for den bedst mulige effekt, at du starter med at puste din næse. Herefter bøjer du hovedet lidt forover, så flasken er lodret. Hold så for det ene næsebor og anbring sprayspidsen i det andet. Tryk ned på pumpen samtidig med, at du trækker luft ind i det åbne næsebor. Gentag samme rutine i modsatte side. Når du har behandlet begge næsebor, skal du tørre spidsen af og sætte beskyttelseshætten på igen. Symilin Care virker efter 5-10 minutter og varer i op til 10 timer. For at undgå smitte, bør du ikke dele næsespray med andre. Læs altid indlægssedlen inden brug, og husk, at du er i tvivl, kan du altid spørge på apoteket eller din læge. Læs mere på vores hjemmeside.